Du, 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 Tada! <laughs> okay, velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er og i dag, der spiller vi i min modded single player Let's Play. You. <laughs> velkommen tilbage til Fondoks ustabile verden. Hello! <laughs> I dag, der er, der er faktisk sket en helt, helt, helt masse. Som I kan se, så har jeg gjort vores hule lidt pænere. Bare en lille bitte, bitte smule. Jeg mangler stadigvæk et loft. Men jeg har ikke rigtig fundet den blok, som jeg gerne vil have endnu. Og det første, I måske lægger magt til, det er, at jeg har opgraderet det her smeltery. Og jeg har også øh, lavet den, øh, det her hjørne her. Og øh, det glæder jeg mig altså til at vise jer. Fordi at de her bloks, det er ikke nogen, som man sådan kan kan øh, lave. Hov. Uh, oh. Oh, man kan også vente dem om. Det er ret nice. Men jeg har faktisk selv lavet den her. Med det her lille værktøj. Og det her værktøj, det laver man faktisk meget nemt. Det er bare en øh, en stik og en egen enkelt. Og så får man sådan en her lille chisel. Og så hvis jeg shift og ruller på mit øh, mussehjul, så kan I se, så kommer der nogle forskellige øh, options. Jeg kan også holde øh, venstre alt knap nede, så kommer der også nogle forskellige... Øh, nogle forskellige muligheder. Så kan man trykke på single bit, så kan jeg lige vise jer, hvad de her bits er. Så lad os lige tage en blok. Øh, hvad skal det være for en blok? Det kan være den her blok. Den er rimelig... Ja, den, den er helt hvid. <laughs> så prøv at se. Så bliver det sådan nogle små tern. Og vi kan også prøve at gøre den lidt større og lidt større. Og så det man faktisk kan med det her, det er at man kan fjerne de her små, små blokke. Så prøv at se. Duk, duk, er det ikke nice? <laughs> jeg synes det er helt vildt. Så kan man lave sådan nogle fed skulpturer ud af ud af og så vil lige lavet en lille trappe der og så øh, kan vi hvis vi vil så kan vi så kan vi det lave sådan et lille. Ej, okay det vil jeg måske ikke. Men hvis vi laver vi laver sådan en tempel. <laughs> så kan man også lave det hvis man har lyst. Er det ikke nice? Og så nu kan jeg selvfølgelig ikke tage hele den her blok fordi at vi har de her små blokke ovenpå Som hov oh, dem stillede forkert Det er også lidt lige meget Det var bare for at vise Men så er det her en Det her det en blok Og så er det her det så også blevet en blok Så man kan sagtens tage og rykke det Og man kan også tage og, øh, og smide det ud <laughs> Fordi at Problemet med det, øh, det her det var at Når jeg skulle lave hele den her lange Hele den her lange væg her Så fik jeg rigtig mange Af de der øh, bits som I så. Og det skal vi lige hurtigt gøre noget ved. Fordi der er noget, som hedder en bitback. Eller. Hvad var det, den hed igen? Jo, en bitback. Chisel bitback. Bitback, det er sjovt at sige. <laughs> så den, den skal vi lige få lavet. Men jeg mangler Jeg mangler lidt noget uld Jeg har kun, jeg tror, en hvid uld Og jeg skal helst bruge øh, Ude af dem øhm, til at lave øh, den her øh, bitback. Men heldigvis så har vi nogle for lige herovre på den anden side. Og mens vi har så kan vi lige tage noget lava med. Men i dagens episode, så tænker jeg, at vi skal fokusere på at få lavet os nogle øh, værktøjer, som vi så kan reparere igen og igen, så jeg ikke behøver at bruge alt mit iron øh, på at lave de her iron pickaxes. Fordi de er lidt dyre, end at skulle reparere sine Tinkers Constructs øh, redskaber. Så det så skal vi selvfølgelig gøre. Ej, jeg skulle have sat noget clay over. Nå, det må vi gøre bagefter. Hvor er alle forne hen? Jeg kan prøve at bruge mit minimap. Jeg har gjort det her minimap lidt mindre, så man faktisk... Ja. Så det ikke fylder det hele. Hvor er alle de der for her? Der er for herhen. Der er for herhen. Jeg prøver lige at samle så meget uld, jeg kan. Så er vi tilbage i hulen, og jeg har fået noget uld. Nu skal vi bare lige bruge... Nu skulle jeg faktisk bruge nogle af de der bits der, som jeg lige havde. Uh, vi kan tage den her tænker jeg. Og så hvis vi lige tager en af de her bits. Tut, så kan vi bruge den til at lave den her bitback. Jeg tror det er bare sådan der. Yes, det er det. Okay, nu skal vi se. Automatically restock and store bits. Okay, hvor mange kan der så være i den her? Kan der kun være sådan nogle der? Delete back content. Uh, det er meget smart. Kan jeg have andet herinde? Nej, okay, man kan kun have bits. Så hvis jeg nu for eksempel siger, at jeg gerne vil tage sådan et kæmpe hjørne her. Så har jeg dem her. Kan jeg bare putte den der i Det kan jeg godt. Og så hvis man shifter, så kan man se, hvilken slags det er. Okay. Det er vel, uh, det er vel meget smart, tror jeg. Det er okay. Og hvad nu hvis... Nå, så kan man se, hvor meget den ligesom uh, har hernede. Så kan man se, så er der sådan en uh, durability på. Og så hvis den er helt op, så er den sikkert helt fuld. Det giver vel mening. Kan vi lige sætte dem her på igen? Jeg vil gerne have min planke tilbage nemlig. Åh, <laughs> oh, det er noget råd. Der kan godt være for mange bits, tænker jeg Hov, jeg mangler en bit Nå, ja, okay Så den her planke får vi nok aldrig tilbage Eller jo, det gør vi Det, det er jo en planke Men den mangler stadig et hjørne Så den kan vi ikke bruge Den, den skal bare væk <laughs> Ned i hulen med den Nå I det her smeltery Der har jeg sat noget clay over Og vi har molten clay Vi har tre blocks Det er vel okay indtil videre For det er det, vi skal bruge Uh, det her til, det er... Du, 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 du. Det er nemlig sådan noget her. Sådan nogle her casts. Uh, helst skal man bruge dem her. De er, de er lidt bedre. For dem kan du bruge igen og igen. Men de her clay nogle. Uh, dem, altså, dem kan du godt bruge en gang. Men så bliver de så ødelagt. Og det er fordi, jeg ikke har noget guld. Man kan nok også... Hvis vi lige uh, kigger her. i Hvor min bog hen. Hvor har jeg lagt min bog? Ikke en grønne bog, men... Nå, oh, den ligger lige der. Materials in you. Hvis vi lige går hen og kigger på Alloys. Øh, uh, Modifiers. Nej, okay. D har jeg ikke den bog? Oh, jo, jo jo. Tool Materials. Nej, det er Tool Materials. Nå. Jeg troede... Øh... Hvordan får man så de andre bøger? Normalt, så plejer man at få det ud af det her. Når man lavede de her øh, bricks. Nå, det er så også lige meget. Man kunne nok godt bruge et eller andet... andet. Hov, oh, der er her. her. Her er der alle de her øh, alloys. Skal vi lige se, om der er den, jeg ledte efter. Molten, copper. Ja. Molten, arylite, cobalt. Nej. Der var en på et tidspunkt, som var... Jeg tror, det var copper og... Er det bronze, man bruger? Ja, det ved jeg ikke. Men en af de der alloys kunne man i hvert fald bruge til at lave dem her. Jeg ved ikke, om man skal bruge... Gold det ser lidt sådan ud Jeg ved ikke om man kan øh, bruge andre alloys Det ser ikke rigtig sådan ud Så vi bruger bare gold Men indtil videre når vi nu ikke har noget gold Så bruger vi det her clay patterns Okay Men så det vi så skal have fat i Det er selvfølgelig sådan nogle Jeg tænker på at stille dem her En tool station og diverse ting Så lad os lige prøve at få os noget træ Og så skal vi vel have En crafting bench og det giver... Oh. Det giver en... Men er det ikke sådan der? Nå no, nej. Åh, <laughs> oh, undskyld. Åh, ikke råb af mig. jeg ved det godt, jeg ved det godt. Sådan der. Vi skal have dem der først. Yes. Og når vi har fået dem, så kan vi gøre det. Det er sådan der. Yes, og så var det sådan der. Det er sådan, man skal gøre. Det var det er en part builder, en toolstation. Så mangler vi en, et stencil-table, og vi mangler. Hvad mangler det? Skal vi så, at jeg kan huske det? Uh, ej, jo, partbuilder, tool station, stencil-table. Vi kan tage en kiste for at have vores pattern i. Um, det kan vi gøre sådan der. Og hvad så? Skal vi lige prøve at stille dem herhen? Så hvis vi nu siger, at vi vil gerne have vores Partbuilder vores øh, table der, vores stencil table, fordi så kan vi have pattern chest. Hvorfor kan der kun være en i? What? Det har de der lavet anderledes. What? Wow, det er mærkeligt. Nå, okay. Før i tiden, så kunne man bare have en hel masse. Det skal jeg lige finde ud af, hvordan man hvordan man bruger. Men her, der kan vi smide de her resterende blank patterns i. For det her, der laver vi ligesom vores, vores øh, patterns. Hvad er det der? en kit pattern. <laughs> det, det, må være nyt. Kender den der? Det er en pickaxe um, men okay, lad os stille vores tool station et sted. Uh, hvor kan det stå? Det kan stå i det her hjørne, vel? Det bliver det vel næsten ned til. Det kan ikke stå derhen. Kunne den godt have stået der, men der var jeg ikke at have det. Vi kan lige prøve at tage den her alloy her. Og så lægge det. Læg det her, så råder vi også lidt op imens. Nå, okay. Nej, hvor fedt! Så ligger de der blank patterns der. Hvad nu, hvis jeg trykker sådan der? Nå, okay. Jo, <laughs> okay. Hvis vi så skal have os en... Hvad skal vi have? En pickaxe først? Ja, det tror jeg, vi laver. så skal vi have en pickaxe head. Vi skal have en... Vi kan prøve at lægge den her i. Uh, en tool rod. Kan jeg også lægge den i? Ja, ja, okay! så vokser den simpelthen. Ah, det er da meget smart, tror jeg. Det er måske for at spare på plads, at de har gjort det sådan. Og så skal vi have en toolbinding. Yes. Og det vil det ikke, fordi den der kan vi lave ud af papir, så vi kan få en modifier til, eller er det lige meget, når det er sådan et dårligt tool. Vi, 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 vi laver noget papir, fordi vi kan. Og så har vi en tool rod og den der. Har vi noget cobblestone på os? Nej. Så lad os lige gå hen og få noget cobblestone. Og så skal vi lige bruge det her til at kunne lave os. Nogle af de her ting som vi skal. Det er, vi laver selvfølgelig ikke vores pickaxe ud af cobblestone. Vi skal lave vores øh, cast først nemlig. Sådan der. Så har vi de der to. Og den der behøver vi ikke at bruge. Fik jeg nogen charts? Nej. Okay. Cool. Så gør vi. Sætter den der ned. Tar vores clay. Skal vi se om der er, det virker Jeg har ikke prøvet med clay før Hvor, hvor meget tager den af, uh, det? Uh, det var da ret meget egentlig Okay, så vores sten uh, pickaxe hit Den er forsvandt Og så har vi selvfølgelig det her cast tilbage Og så når vi uh, smelter noget jern ned i Så burde den her cast også forsvinde Fordi vi kun kan bruge den en gang Og man kan se op i Whaler, At der er en progress uh, så kan man se, hvornår den er færdig Sådan der, så har vi altså vores første pickaxe Magnetic no, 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 no. Mining level diamond Uh, det skal jeg også have fundet på et tidspunkt Så skal vi have en tool rod Og en tool rod, øh, den kan vi vel Kunne man gøre det? En... Kunne man... man kunne sikkert godt gøre det med en pin også Nå, men nu har jeg lavet en tool rod anyways um, Men ja, nogle diamanter skal vi da i hvert fald have Og så skal vi også prøve at begynde at se på noget strøm Og se vi ikke kan få få det op at køre. Jeg ved ikke lige, hvad for en vej, jeg har lyst til at gå nu, om jeg vil lave ekstra utilities, eller om jeg vil gå... Jeg skal i hvert fald have Ender.io. Den er... Det, det, det er 100%. Ender.io, det er... Det er en god mod. Fordi at det er i stedet for... Oh, lad os lige sove. Det er i stedet for Thermal Expansion. Jeg plejer at bruge Thermal Expansion til at... Øh, øh, hvad hedder det? Grind ned ores og sådan noget, og duplikere dem. Men øh, Thermal Expansion er ikke i den her pack, så derfor så bruger vi så jo, og det er også en rigtig, rigtig fed rigtig fed mod, synes jeg. Øh, så man kan gøre rigtig, rigtig mange ting med. Øhm, og så skal vi også snart ind i, jeg tror jeg vil, lige snart jeg får nogle diamanter, så tror jeg jeg vil lave sådan en lille turtle øh, fra Computercraft. Og så vil jeg sidde og prøve at kode lidt, hvis jeg kan, øh, og så prøve at lave et fedt program til den så den altså kan mine ned øh, nede i øh, en eller anden hule for os. Okay, lad os så se, hvad har vi her? Nu skal jeg lige koncentrere mig. Så, vi siger, at vi skal have noget paper. Paper, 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 paper. Yes, der. Og så skal vi vel hen i den her part builder, tage vores binding. Og så, oh, skal vi have to paper, material value. What? Hold det op, okay. Nå, fedt. De har lavet det, så man skal bruge mere. Hvor meget skal vi have i 4? Skal vi virkelig have 4 af sådan nogle her? Ja, okay. Noise. Øh, og så skal vi hen til vores toolstation, Og så skal vi altså lave vores første... Øh, vores første pickaxe. Hey, det ser fedt ud det her. Så gør vi sådan der. Så har vi en tool rod, Vi har en pickaxe head. Og vi har en tool binding. Så har vi altså vores iron pickaxe. Uh -huh! Og den har en... Øh, Modifiers, der har den fire. Der kan vi putte noget, for eksempel redstone på, så den bliver meget hurtigere. Uh, vi kan også putte nogle andre ting på. Uh, sådan for silk touch og, og sådan nogle forskellige uh, modifiers, vi kan putte på. Uh, men det må vi lige se på, for det, det, det kan også godt være, at det vil være dumt at spille dem på, på den her. Skal vi lige give den et navn? Hvad skal den hedde? Den kan hedde... Uh... Den kan hedde grav. <laughs> det kan betyde flere ting. Det kan betyde, at den skal grave, eller det kan betyde, at det er en grav, eller den øh, ja, den hedder bare grav. Det kan også bare være et navn. Prøv at tænke på at kalde sin søn grav. Er der nogen af jer, der hedder grav? Ej, det tror jeg ikke. Kan, kan man, har man lov til at hedde grav? Man kan vel hedde alt, hvad, den, hvad, hvad man kan finde på. Eller er der regler for det? Det ved jeg ikke engang. Øh, vi har også lige noget mere monster-flash. Okay, jeg tror, jeg gerne vil prøve at give mig selv en udfordring. Fordi at, som I kan se, så er jeg lige i gang med at finde den rette planke til taget. Og jeg tror, at jeg vil bruge sådan noget her. Dark oak. Øh, så fordi vi har noget lyst. Noget lys og, og vi har noget gråt. Øh, cobblestone. Wall. Og så tænker jeg, at det så loftet det, det må godt være lidt mørkere. For så får vi en god kontrast herinde. Øh, desværre så er min chisel ved at, at gå lidt død. Men jeg tænker, at det bliver. Så skal vi se, om jeg kan finde den Den her. Dark Oak Planks Braid. For det den, den er så faktisk rimelig cool ud, og den kan jeg meget godt lide som loft. Det giver sådan et... Jeg ved det ikke. Jeg kan meget godt lide den, den, her type af træ. Og sådan som det ser ud. Men, jeg vil gerne give mig sådan en udfordring. Og det var nemlig at lave et lille kaffebord. Som I kan se, så har jeg en blok. Og så vil jeg bruge min chisel. Eller min... Hvad hedder den egentlig? Jo, egen chisel hedder den bare. Hvad er de så det samme? Og den hedder Chisel, den hedder Iron Chisel. Okay. Og så tror jeg, at jeg vil prøve, at jeg ikke kan forme et eller andet et, et bord ud af det her med øh, nogle fødder og sådan noget. Og så vil jeg se, hvor godt det kommer til at blive, eller hvor dårligt. Åh, oh, ja. <laughs> jeg tror næsten, at jeg har lyst til. Eller det ved jeg ikke. Hvis I, kommer, hvis I kan lide øh, resultatet af det her, så kan det godt være, at jeg måske skal tage. Øh, nogle af jeres øh, kommentarer, hvis I siger, at jeg skal lave for eksempel en kaffekop eller et eller andet, og så prøve at lave det i hver episode, så vi har noget som ligesom kører igen. Men her først så prøver jeg lige øh, at lave sådan et et kaffebord eller et spisebord, et lille spisebord. Måske er det mere sådan et kaffebord-agtigt ting. Tada! <laughs> så blev jeg færdig med øh, med det her bord, og jeg blev faktisk rimelig overrasket. jeg synes, det blev ret godt. Er der noget? Der er ikke noget galt med de her fødder, er der? Er der noget galt med det der? Nej, okay. Måske kunne fødderne godt være bedre. Det skal jeg måske lige øve mig lidt på. Men ellers så synes jeg faktisk, at, at det her lille bord, det blev, det blev okay. <laughs> jeg kan faktisk meget godt lide det. det kan vi måske stille... Hvor skal vi stille det hen? Det kan vi stille, det kan vi stille herovre. Og så ovenpå, så kunne man jo putte en skål eller et eller andet. Uh, hvad vi nu ellers uh, får uh, til at lave med, med de her chisel and bits Prøv at se, hvor mange jeg har Det var alt. Det er alt det andet, som uh, der ikke er Måske jeg skulle tynde den der Ej, jeg kan blive ved Jeg kan, se, <laughs> seriøst, jeg kan blive ved med at justere og gøre ved på dem der um, Men der kan faktisk være rigtig, rigtig mange chisel and bits uh, herinde uh, Eller bare bits, er det vel uh, Der kan være 512 stacks Hvilket jeg synes er helt overdrevet men øh, det synes jeg er fedt, fordi nu har vi et, øh, et lille bord. <laughs> Og så øh, skal vi også lige have fået øh, lagt vores tag. Og der er en eller anden zombie et eller andet sted, som bliver ved med at irritere mig. Og jeg er så træt af at høre på ham. Men jeg ved ikke lige, hvor han er. Han er sikkert nede i en e et eller andet hulesystem. Men skal vi lige se, om vi virkelig hurtigt kan få lavet os et tag. Nu fandt vi ud af... ah, den her den kommer til at gå i stykker. Nu fandt vi ud af, at det var den her, vi skulle bruge. Og så tænker jeg, at vi bare... Plopper ind her Kunne det være fedt at have Er der egentlig det i den her modpakke Sådan en Hvad er det det hedder Sådan en øh, En builders wand Øh noget Eller hvad Stone wand øh, Stop max Det ved Hvad er det her for noget Hvad gør den øh, builders Wand Skal vi lige To sticks To sticks Har vi det Og et øh, e En jern En jern det godt. er godt sproget. Det har vi her i den her kiste. Okay, så skal vi se, om det kommer til at virke, sådan som jeg tror, det kommer til at virke. Oh! Yeah! Genial, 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 genial! Så går det lidt hurtigere med taget. Yes! Sådan skal det gøres. Oh, nu er jeg faktisk ude af materialer. Og nu kommer jeg altså nok til at skulle... Uh, yes, den gik i stykker. Det var ikke smart. Skal jeg også lave en ny af det? Man bruger meget iron. Har vi overhovedet nok? Eller skal jeg ud og fange lidt øh, træ? Jeg tror, jeg skal ud og fange noget træ. Men så fik vi også øh, et lille tag på i hvert fald. Og et lille øh, sofa-bord. Og vi fik også vores første øh, iron pickaxe fra Tinkers Construct. Hvilket jeg er rimelig glad for. Men der er ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag! Jeg håber, vi ses! Hej hej!